lille kattekilling, og hvor er den sød. Den har fine hvide fødder og en pels og blød. Lille mus, kom op af hullet, kom og lad tage fat. Vil du ikke gerne lege med den lille kat? Igor, for pokker. Jeg vidste, det gik galt. Nu op. Det er vejr. Det er din hat. Mor! Ja, hvad er det nu? Han må ikke. Det er min missekat. Han må ikke tage min missekat. Hvorfor skal han være her? Jeg kan ikke lide den onkel. Jeg er blevet sindssyg. Nej, han er bare gået vandre. Det er min missekat. Og herregud, så lad ham dog beholde den kat. Altså samtidig, så skulle man tro, at I ikke var rigtig kloge. Tissemand. Far. Igor, hør nu her. Far må få en is. Ja. Stor en med syltetøj og flødeskum. Igor, vi skal skynde os. Det skal være nu. Ellers kigger jeg på jer hele natten. Igor, og så med det pjat. Igor, for helvede. Mor, han slår. Altså, nu må lade Egon være i fred. Jeg kan ikke rette her hvert øjeblik. Hvad skal vi gøre? Altså, vi må have fat i de juveler. Hvis de går nogle steder, så er I nok så god at tage ham med. Jeg kan ikke have ham her, når de kommer fra Fransens her. Tissemand. Hvad gør vi med ham? Far, jeg vil have en is. Ja, lille Egon, hvis du sidder pænt og venter. Jeg vil have den nu. Hold nu op. Hvorfor skal han med? Jeg vil ikke have ham med. Han er dum. Hold så kæft for fanden. Jeg vil tage altid til ham. Tissemand. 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 Så lille Egon, dine sko. Ja, tag nu bare, så løber han sgu da ingen steder. Og så humper de original. Bussemand. Så der til i sammen med manden.